Hej alle sammen, velkommen til. I dag der sidder jeg henne på mit nye kontor, som jeg har lejet sammen med Jonas. Og det kommer måske lidt som et chok, hvis du ikke har fulgt med i nogle af de gamle videoer, eller tidligere videoer. Men vi har simpelthen lejet et kontor, en kontorplads hver på et kontorhotel i Sydhavn. Og det er mega fedt. Og jeg tænker, at den her video skal handle om i dag, hvilke fordele vi ser i sådan et sted her. Fordi jeg har jo tidligere snakket om, hvordan det er, at kontor jeg har haft de sidste 3 år i Holsted. Men det er lidt noget andet, når man sidder omgivet med en masse forskellige mennesker. Så i dag skal vi snakke lidt om det, men inden da, jeg tænker lige, vi spoler tilbage, et par dage tilbage og tager et kig på, hvordan det var første gang, vi så kontoret, da vi slæbte alle vores ting herhen. Godmorgen. Velkommen til. Jeg er lige stået af en bus her i København, hvor Jonas, min kollega, han bor. Klokken er cirka 9:30. Og i dag der sker der en masse spændende ting, så jeg tænkte, jeg vil tage jer med, fordi at vi skal op og have første dag på vores nye kontor, som også ligger herinde i København. Shit, det larmer herinde, man. Det er fandme noget andet end Holsted. Hey. Godt at se dig. Så jeg er kommet op til Dr. Jones. Jeg spiser lige en sandwich, fordi jeg har ikke fået noget morgenmad. Det er fandme en ulækker morgenmad i. Vi drikker lige en kop kaffe eller sådan noget, og så tror jeg, at vi skal så småt begynde at pakke sammen. Hvordan fanden får vi alle ting med? Det kan jeg ikke, det er også lidt over. Lige om lidt, der skal vi hen på vores potentielle nye kontor, og vi er ved at pakke vores ting ned, fordi vi satser bare på, at vi synes så godt om stedet, at vi bare rykker ind med det samme. Kontoret det ligger i sådan en i Asebygningen på Sydhavn. Og det bliver spændende, fordi at, det er noget helt nyt. Og det er altid fedt med nye ting. Jeg glæder mig til at vise jer det derude. Den første fordel, der er for os at have det her sted, det er fandme, at, at vi får virkelig forhøjet vores produktivitet og effektivitet. Jeg kan virkelig mærke, når vi møder ind på arbejde, så er vi bare fucking på og klar på at tage dagens udfordringer op. Førhen var vi jo vant til, at vi arbejdede hjemmefra i Jonas' sofa. Der kunne vores effektivitet godt dale lidt. Vi lige sidder og slapper lidt ekstra meget af og nyde kaffen lidt for meget. Så det hjælper virkelig at få et skrivebord generelt, hvor man kan sidde og give den gas og ikke tænke på en skid andet, end man skal arbejde. Jeps. Det er lidt noget andet end kontoret derhjemme i Holsted. Så vi ligesom rykket derhen på vores nye kontor. Vi har faktisk bare puttet sagerne op lige med det samme. Og som I nok kan se, så fylder jeg ikke så meget i forhold til Jonas. Jeg skal nok have en skærm op på et eller andet tidspunkt, kunne jeg forestille mig. Men det er super fedt, vi har lige fået en rundvisning af hele stedet. Og jeg tænker, vi skal ned og have noget mad nu. Hvad er det for, hvad kalder man sådan et der? Personalkort. Så jeg har 2 af dem her nu. Skyld! Hvad er det her? Så kan vi altid forbedre os for hver sæson. Ellers vi skal aldrig afslutte sæsonen, hvis vi ikke føler, at vi forbedrer os. Jamen, hej Jones. Kom lige ind og fortæl, hvad der er fedt ved vores... Jeg tror, du har noget med den kommende kunde. Nej, jeg var bare... Jeg vil se her. Jones, hvad tænker du om hele vores kontorsituation? Så vi er... Det er torsdag, så vi har været her i 4 dage snart. Ja. Klokken er eftermiddag i 3. Og det er fucking fedt. Altså, man har lyst til at stoppe om morgenen pludselig. Ja. Sover ikke klokken 11 mere. Det kan man sige, at det var lidt det, der var udfordringen ved, at man ikke rigtig havde en arbejdsplads. Når man er sådan lidt en iværksættertype, så kan det godt være svært, når man skal, hvad kan man sige, styre sin arbejdstid lidt mere sådan hjemmefra. Så det er fucking nice, at man kan komme hen sådan et sted her, og så bare aftale. Man kan sige, der er jo noget at stå op til, fordi man går hen på et kontor, ligesom man ville gøre, hvis man var ansat et sted. Jeg tror faktisk lidt, at rigtig mange iværksættere savner det der med den tryghed, der er i at være et sted, ligesom ansatte vil være. Ja, altså man kan sige, nu har jeg arbejdet hjemmefra i et par år, og det har bare sådan dalet lige så stille, altså situationen, hvor man stopper der. Jeg kunne sige sommer, der var det virkelig hårdt. Ja. Men jeg synes, det giver mening. Altså det er jo en investering, man gør sig. Ja, jamen, altså det er jo, man kan sige, det er noget, der forbedrer vores hverdag rimelig markant. Ja. Det er selvfølgelig ikke noget, vi ved med garanti nu, men vi er ret sikre på, at vi virkelig får lavet mere af den årsag. Ja, og så når man endelig skal holde møde, så er det ikke en lejlighed. Ej, der er noget fedt i, at man sidder i et mødelokale, i stedet for, at man smider sig i en sofa. Jeg synes også, det er meget sjovt, at man kan tage op i en lejlighed, og det er sådan lidt hjemligt det hele, men det kan også godt blive lidt kedeligt. Kunne, hvad tænkte du egentlig første gang, du fik sat ting i den? Jeg ved godt, hvad det indebærer, det her med at have et kontor, og jeg tænkte bare, fuck.
hvad sker der, hvis vi ikke kan tjene penge nok ind, så vi kan det kan lade sig gøre? Fordi det har jeg fandme siddet mange måneder med. Det kan også godt være, at vi får sådan nogle måneder, hvor vi bare tænker, fuck, vi bliver nødt til at lukke noget nu, hvis vi skal have nogen form for chance for at overleve herhen. Men det var min første tanke, og det var faktisk meget sådan forbundet med sådan virkelig meget stress ind i hovedet. Fordi jeg selv har været sindssygt stresset over den anden kontorsituation. Fordi det kræver bare meget mere egentlig pludselig, at man skal fandme være op på duberne og hele tiden sørge for, at det kan betale sig og svare sig. Og det er lidt et forløb, vi skal ind i nu, for at se, om det overhovedet kan give mening for os. Man kan sige, at vi har også meget mist, vi er stadig ude. Den er også ved at være mange jones. Kan du lige komme ud og lige arbejde lidt videre, så kan jeg lige tage resten herhenne. Uden masser. Vosler YouTuber. Rediger videre. Du hedder Rediger. Klokken den er ved at være 16. Vi har et møde lige om et øjeblik med en gut, der hedder Nicolas, som vi tidligere har sendt noget tilbud ud med og holdt møde omkring noget podcast, han skal lave. Og ellers så fortsætter dagen. Vi har jo stadig et møde klokken 17 med en potentiel ansat, så det glæder vi os rigtig meget til. Vi skal have gang i en højere salgsindsats i vores virksomhed, så vi kan, få nogle flere kunder i biksen og dermed tjene nogle flere penge. Og ellers så handler det lige nu om, at vi lige skal falde på plads, og vi skal lige se det hele lidt andet, og super spændende. Vi har skudt nogle nye produktbilleder ind. Jeg synes ikke, det blev så godt, det der til vores... Det var noget, der taget vi. Ja, det var godt, men det er noget, der vi har på vores nummer hjemmeside. Jeg tænker lige, vi tager lige en tiltrængt pause, inden vi skal holde møde. Jonas skal jo fuldstændig smadres i bordfodbold nu. Det er faktisk meget lækkert, fordi der er også lige sådan et... Sådan et chill room med PlayStation og bordhold på et bord. Hvad skal man lige lave den her? Det er egentlig også meget lækker. Men nu smadrer jeg lige Jonas' bordfodbold. Jeg sætter lige kameraet op herinde. Ja, tak. Ja. Lige ved jeg vandt. Ikke. Det er sgu et hattelækkert sted, vi har fået os her bag mig. Der er mødelokaler, hvor vi lige om lidt skal holde et møde med ham og gutten, vi har snakket om tidligere, som måske skal ansættes i vores virksomhed. Vi skal i hvert fald holde møde med ham om det. Og det er jo lidt vildt. Altså hvis det kommer til at lade sig gøre, fordi at vi har virkelig brug for lige nu en, der kan sælge vores virksomhed. Fordi Jonas og jeg, lad os bare være ærlige, vi sagde ikke for skarpe til det. Vi har nogle videokompetencer. Vores store problematik, det er, at vi ikke holder møder nok, fordi lige så snart vi holder møder, og vi fortæller, hvad vi kan tilbyde, så plejer det faktisk at gå ret godt derfra. Så vi skal bare have en til at sælge nogle møder til os, og hvad kan man sige, lave et godt førstehåndsindtryk, så vi kan gå ud og levere resten af varen. Så det bliver mega spændende at holde møde med ham her om 8 minutter. Kommer de. Federe end at arbejde hjemme på en sofa. Ja, ikke? For 2 kroner kan du lave en video, hvor de træner en time, og så kan man se det. Altså, det er jo ikke mere end det. Så det er også det, der er svært med video, det er at forklare, hvad er det her gør i forhold til det andet. For det er pisse uhåndgribeligt. Det er mega, altså det er jo ikke sådan, at vi kan stille dig deres vand og sige, her, du får det her 5 kroner. Eller man kan se lageret bliver tømt. Du kan ikke se lageret bliver tømt. Nej, præcis. Nej, men... Ah, okay, nej. Det burde du godt købe noget af. Ja, det ser jeg også. Vi er lige blevet færdige med mødet, og det gik sindssygt godt. Det varede i halvanden time, hvor vi snakkede om, hvad Lasse han kunne tilbyde i vores virksomhed. Og han er virkelig, virkelig skarp på salg, så jeg tror, at han kunne lære sindssygt mange ting i fremtiden. Og vi har faktisk sat det i stand så småt. Nu begynder han at samarbejde med os, så det bliver sindssygt fedt at se, hvad det ender ud med. Vi vil jo bare gerne have fyldt vores kalender. Og det tror jeg helt sikkert, at Lasse han kan hjælpe os med. Hvad tænker du om møde, Jones? Det var fucking godt. Første dag på vores nye kontor. Hvordan er forventningerne til det i fremtiden, Jones? Er det ikke meget fedt? Jo, det er faktisk rigtig fedt. Det er rigtig fedt. Man kan virkelig mærke, at der er lidt mere gejst for arbejde, når det er udelukkende det handler om, og man ikke kan smide sig på en sofa. Så der er tidrummet, men det blev ikke brugt særlig meget. Nej, det var bare lige en hurtig bordfodboldkamp, hvor jeg selvfølgelig vandt. Tabt. Nu skal vi hjem, have noget aftensmad, og så tror jeg lige, vi slapper lidt af, inden at vi giver den gas igen i morgen. Noget, jeg virkelig også kan mærke ved det her kontor, det er, at arbejdsglæden lige pludselig er steget markant, fordi, som jeg sagde tidligere, det er sgu meget federe at sidde et andet sted end derhjemme, fordi det bliver for hjemligt det hele. Og når der er en masse andre mennesker, det er jo sådan et iværksætter kontorhotel, så er det som om, man kan mærke, at det smitter af, folk har gejst, folk har... er virkelig glad for at møde ind hver eneste dag. Så det er virkelig, virkelig nice at kunne mærke det, at glæden ved at arbejde også bare kommer i top. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at høre, om I har nogle idéer og nogle ønsker til fremtidens indhold. Jeg synes, det er super, super fedt at vise mit arbejde. Jeg synes, det er nice at vlogge, hvad der sker i løbet af dagene.
Men jeg vil også gerne høre jeres mening. Hvad synes I om det hele? Hvad kan jeg ligesom bidrage med? Jeg håber også, I kan bidrage med noget hernede i kommentarfeltet. I må meget gerne skrive, hvis I har en idé om, hvad der ligesom kunne ske for indholdet. Du har ikke flere fra Italien. Er du løbet tør? Ja. Det er løbet tør. Hvad laver du, Jones? Jeg laver svampesauce. Svampesauce? Det er ikke svampe i. Jeg laver kødsauce. Fuck, hvor lækkert. Kødsauce, det er altid meget det er hurtigt, nemt, og det smager fucking godt. Tak for mad, Jones. Mm. Folkens, jeg runder af for i dag. Det har været super interessant og spændende med det nye kontor. Og jeg tænker, at det skaber rum for en masse nye videoer i fremtiden også. Så smid et like på videoen og kommenter gerne, hvis du ønsker at se mere af det. Så vil jeg med glæde lave det i hvert fald. Så tusind tak, for at se med. Vi ses igen i næste video. Kan I hygge jer? Hej hej.